kunne hjælpe med? Som inkarneret golfspiller bruger jeg min ekspertise fra banen til at kunne klæde lige præcis dig på fra top til tå. Sammen med vores golfpro Daniel Cole finder vi den løsning af jernsæt og golfkøller, der passer bedst til dig. Inden du beslutter dig for at købe golfudstyr, kan det selvfølgelig afprøves på banen eller på driving range, igen i samarbejde med Daniel Cole, vores golfpro. I vores pro-shop har vi et stort udvalg i tøj og udstyr. Her i butikken har vi produkter fra blandt andet Puma Cobra, Titleist, Cleveland, Galloway, Abacus, Echo. Besøg vores webshop på oj-golf.dk og se et endnu større udvalg af alle de kendte mærker.